Thank you Det er der blevet tid til Sportsmagasinet. Velkommen til her på Sydfyn TV. Weekenden den 8.-9. juni, der er der et nyt tiltag i det sydfynske, nemlig et nyt stort cykeløb. Og i den forbindelse har jeg inviteret projektlederen af dette cykeløb i studiet. Det er Bent Skov. Velkommen til, Bent. Tak. Hvorfor et stort nyt cykeløb i det sydfynske? Ja, men et stort nyt cykelløb i det sydfynske, det er jo ikke et nyt cykelløb i sig selv. Grand Fondo er et, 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 et begreb, som kører over hele verden. Men øh, det kommer til Sydfyn øh, nok i første omgang fordi, at øh, Fyn gerne vil cykling. Øh, Destination Fyn med Jakob Stavn i spidsen her kan man sige. Han øh, er med til at få sådan noget trukket til, og så er Svendborg Kommune, øh, de vil gerne være vært. Og, og det siger vi rigtig mange tak til, at, at, at der er nogen, der har lyst til at involvere sig i det, så vi kan få afviklet de her cykelrøb, som vi gerne vil have, have til at køre. Så i uh, Svendborg Kommune er, er en store medspiller i det. Uh, Destination Fyn uh, står nok bagved til at få det trukket til, til øen. Og så er det jo Sport Event Danmark, som øh, trækker de store begivenheder til Danmark. De trækker også fodbold, EM og, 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 og hvad det, håndbold, VM for eksempel. Det er dem, vi arbejder sammen med. Og så mm. Danmarks Cykelunion, som jo er dem, der laver cykling i, øh, i, øh, i Danmark, dem, der står bag. Står bag ja. Nu sidder vi lige midt i vinteren i 2024, ja. og øh, det skal altså ske øh, til, til sommer den 8. og 9. juni. Ja. Hvornår fik man besked på, at det skulle foregå i Svendborg. Jamen, Det har været faktisk øh, et stykke tid, øh, over et år i hvert fald. Jeg tror, det var i marts måned sidste år, øh, jeg hørte om det. Og, øh, og så bliver jeg kontaktet af Danmark union, og så laver vi en aftale om, at jeg skal stå bagved der som projektleder. Så jeg har med det i, i, i lang tid. Øh, det kan sige, de her fire samarbejdspartnere, som, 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 er yderst vigtige. der er nogen, der lægger penge i det og også, så det er et samskud samtidig med, så har vi jo lavet en aftale med Cykling Odense, med Claus Rasmussen, som er formand der, mm -hmm. om at være praktisk, kan man sige på det her. også, at Claus og Cykling Odense er ansvarlige for at, at rekruttere de frivillige, der skal bruges til det, og der skal bruges rigtig mange. og, og være med den, der for planerne sat på plads, Claus uh, Hjulberg, med at lave uh, stå ved ruterne. Claus er lokal her fra Svendborg, for, uh, efter han, inden han flyttede til så, så, så han har været med til at lave ruterne. Vi har været sammen rigtig mange timer, sat i bilen ja. og kørt rundt på, på hele Fyn for at få de rigtige ruter, og jeg kan sige, at vi har lavet dem nogle nogle gange uh, fra, fra start af til den rute, vi er inde på, og vi, vi offentliggør i næste uge, uh, det passer ikke, som vi har for ofte gjort uh, her i uh, et måned i, ja, i morgen. 2023. Ja, øh... Og de ruter skal vi snakke om lidt senere, ja, ja, ja. Æh, men hvad erfaring har du i at jeg skal lave sådan nogle store events <coughs> ud her cykeløb? Jamen altså, jeg har lavet cykeløb hele mit liv, men i øh, men lang tid i hvert fald. Æh, jeg var ansat i dermed cykelnøgler i gennem 10 år. Uh, hvor jeg var udviklingskonsulent, hvor jeg, hvor jeg opfandt, og jeg fader til, til, det her kongeetab, under på var under PostNord Danmark Rundt. På den måde jeg var jeg også involveret i på Danmark Rundt, for eksempel. Jeg var formand i Hadersløs Cykelklub i, uh, igennem rigtig mange år også, hvor jeg stod bag ved uh, det, det licensløb, det som, som der skulle afholdes en gang om året. Så det var egentlig den største årlige tilbagevendende begivenhed i Hadersløs mm. Kommune. Det var med 800 deltagere, og det var, det, det, det var stort dengang. Efterfølgende så har jeg lavet Tour de Syd øh, i forbindelse med Tour de France. Sidste år lavede verdensmesterskabet i mountainbike marathon i øh, så jo, jeg, har, jeg, synes, jeg har en, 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 god ballast at gå ind i det her øh, med som, som, øh, som projektleder på, på ja. Hvordan er det at arbejde med sådan nogle store projekter, som, som, som jo næsten varer et par år? Det er, det er specielt, fordi at man, man skal jo også kunne holde dampen op. Nu arbejder jeg rigtig meget med frivillige, og jeg er jo den eneste professionel i, i det her. De frivillige, frivillige er også rigtig professionelle, men de får bare ikke penge for det. Det, det, det lyder dumt at sige, men det, det er sådan, det er jo. Uh, uh, man kan sige specielt VM i Haderslov, Det var fra 16. til, til 22. altså det, det er et langt sejt træk. Det her det er lige knap så langt. Det har været i skøn, lang tid. Det her, Gran Fondo Svendborg også længere tid. Jeg træder ind i det i april sidste år. Vi får lavet aftalen om det. Men som jeg siger det, jeg kan jeg elsker lige frem vil jeg sige og, og, og være med til at lave sådan jeg kan godt lide at få ting til at ske. Jeg kan godt lide at gå rundt ned på centrumpladsen her i Svendborg for eksempel og se at her den 8. og 9. juni, der skal vi have teltstående der, vi skal have en madbodstående der, vi skal gøre en masse folk glade, og de skal være de skal være spændt på det der skal ske og sådan ting. Jeg synes, Det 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 den den jeg har på i det her, det der driver mig, det er det der med at kunne, kunne jeg gøre, gøre, gøre folk glade i virkeligheden, vil jeg sige ikke? også så, ja. Men, men det er jo et stort projekt, og, ja. og du arbejder sammen med mange frivillige, så, ja. så, så det er vel et hav af store bevægningsflade, du får, og masser af møder, der skal holdes. Ja, masser af møder, der skal holdes jo også. Altså i første omgang har vi holdt møder med Svendborg Kommune, og vi har med politiet, og vi har kørt ruter sammen med politiet og, og kommunen og, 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 og fået få det på plads. Og nu skal vi jo til at rekruttere de frivillige. Klaus skal til at rekruttere de frivillige. Øh, så så det, det, der, der kommer rigtig mange møder. Øh, ja faktisk lige var på holdet møde med, med Claus Holm, der kommer herfra nu og også omkring ja. han. Han han var også blevet vild med cykling, og han var egentlig ambassadør på det her faktisk også, ikke? Og ja, der, der, ja, Claus Holm, kokken, ja. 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 Øh, og så, ja, men, så, for eksempel Team Torsinge, øh, dem skal jeg over og præsentere i februar morgen her i 24, skal jeg over og præsentere dem for det her projekt her, og fortælle dem om, hvad, hvad det her det indebærer. Jeg har lige været ude på Svendborg skole og snakket med dem, og deres adventure -linje kunne måske være interesseret i at gå med i det på en eller anden form. Det brugte jeg for øvrigt også i Tour de France tog tog de syd sidste år øh, øh, i 22 øh, og brugt idrætshøjskolen i Sønderborg som samarbejdspartner og så lavede de simpelthen et fag hen over omkring det her så de kunne være med til at at, at drive øh, og det kunne være sjovt og spændende at få få efter Efterskole med på det med, med deres adventure adventure-linje også så altså. så det er rigtigt nok der er der er mange mange møder jeg kører tit, jo, tit til til Fyn i øjeblikket for at, at, at holde møder for det. Okay. det det gør jeg ja ja men der er også kørt på sydfyn det er der, det er, ja. helt sikkert, det er helt sikkert. Men det her, Claren Fondo uh, Svendborg, det er, det er jo et kvalifikationsstævne, kvalifikationsløb til verdensmesterskaberne, som ja. afvælges i Aalborg ja. i august måned. Ja. Uh, er det ikke, det er rigtigt? ikke rigtigt? Ja, nemlig. Ja, Granfondo Svendborg, det er en del af det her uh, Granfondo World Series. Det er den internationale cykel, UCI, der, der står, står bag det. Uh, og de driver det over hele verden, og faktisk, du kan køre det på, uh, på Bali, hvis du har lyst til det. også, så kan du også melde dig til dernede. Og man kan sige, allerede nu har vi jo mange tilmeldte, 500 tilmeldte til det her løb her på nuværende tidspunkt. Og, og der er både deltagere fra Australien og fra Irland og fra Norge og Sverige og Tyskland og, og Luxembourg og alt. Altså der, der, er, der, der kommer fra, det er et internationalt event. Så, så jeg tænker også, det er en af grundene til at Svendborg øh, Kommune også gerne vil være med i det. Jeg vil gerne være med til at, at, præsentere, at præsentere området for, hvad hedder det, øh, for, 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 for dem der kommer udefra, for turister og ting og sager. Det er det, det, det der der driver det, tror jeg faktisk. Altså, ja. Som sagt, det er den 8. og 9. juni, det løber af stablen, men det starter var lidt den 7. for der er noget med udlevering af startnummer og, og så videre. Ja, altså vi, der kommer rigtig mange. Øh, vi forventer <hømmen> mellem 1.000 og 1.500 deltagere, der kommer til, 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 Svendborg for at køre cykelløb i den weekend der. Og vi håber på, at mange af dem er komme øh, om fredagen allerede, altså også for hoteller og øh, bed and breakfast og campingpladser og hytter og alt muligt, hvor vi på hele tid finder, at de kan blive fyldt op med, med, med glade gæster og deltagere, der skal køre cykelløb. De håber de slæber deres, øh, måske jeg slæber det, lyder dumt at sige, men tager deres, deres øh, pårørende og deres øh, venner med, så, der, så de også kommer med. Så på den måde, skal der gerne ske noget helt fra, fra, fredag. Vi vil gerne have udleveret vores startnummer, vores sekretariat vil åbne om fredagen allerede, så vi kan få udleveret så mange som muligt. og Æh, det bliver vel i omkring centrum? Ja, det håber vi Svendborg. på. Jeg har det, lavet aftale med Nat, jeg hedder, fra Svendborg Event, som vi arbejder tæt sammen med selvfølgelig, Æh, og om at vi skal finde et lokale der. Jeg kan ikke helt sige, hvor det er henne endnu, men, men det, det vil blive i, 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 omkring Centrumpladsen, det hele det kommer til at foregå. Og det er jo ikke bare de her cirka 1.500 cykelrøvere, der kommer fra nær og fjern og fra udlandet. Okay. Det, det bliver også en publikumsmagnet, vel? Det håber vi, at det gør. Men i og med, man kan sige, at der kommer 1.500 øh, deltagere til sådan et arrangement, så, så kan man sige, at hver især har gerne have en halvanden gæst med. Så bare i kraft af det vil det jo være næsten 4.000 mennesker der kommer jo også, så altså det, det, det er så halvanden gæster, det er det dobbelt, ikke bare ikke 3.000 deltagere. jo også. Så så, ja. så kan man så på den måde kommer der mange på den måde. Jeg ved ikke, det er svært med, med tilskuere til sådan langt arrangement, hvor mange der kommer. Det er svært at skyde på hvor mange der der kommer. Det kan jeg ikke, jeg, jeg, jeg tør ikke, jeg tør ikke sige et tal på hvor mange der kommer. Det det gør jeg ikke nej. Og så den 8. juni, ja. der er der så enkelstart. Ja. Det er en rute på 24 km. Ja. Øh, og hvordan er den så rute blevet fundet? Er det er dig og Claus inden for Claus Rasmussen fra Cykling Odense, som har stået for det. Ja, det er Claus i første omgang, der har været med. Han, som jeg siger, han er en lokal. Han er ved, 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 komme med udkast til alle, alle ruterne her. Så snakker vi selvfølgelig også sammen med, med, Lene Ebo inden for Svendborg Kommune, som sidder på vej der, øh, om, at, hvordan kan vi gøre det bedst. Og lige nøjagtig enkeltstarten, den har hun ønsket fra, i det, fra Svendborg Kommunes side at få den kørt ud østpå af, af Svendborg Kommune. Øh, ud af Skovbøger Strandvej Strandvej øh, og op mod Vejstrup og køre rundt og vende rundt deroppe og komme tilbage af samme vej igen. Det vil sige, at vi kan lave en helt lukket rute øh, rent faktisk ude i, i, i det område på den dag øh, med de der 150-200 deltagere, der vil køre, køre enkeltstart. Øh, og i og med, at det er ude langs kysten, så er der ikke så mange veje, der skal spæres af. Det gør det nemt. Det er jo egentlig kun den ene side af vejen, der skal spæres. De, de, de få veje, der kommer ind på, på ruten, så kører vi langs vandet jo også. Ja, så det er så, stort set ja, lukket ja, for. enkeltstart. Ja, ja. det den, den er en helt lukket rute. Enkeltstaden øh, vil være en lukket rute øh, på, på den dag, hvor den vil være helt øh, lukket ned. Øh, på, på og det er 24 km og det ja. lyder til, når man skal ud langs vandet, at ja. altså, det kan godt blive en hård rute. Jamen, jeg håber da på, at det øh, kan være sydøsten ved den der <laughs> så de lige kører ud, at de, at de får, får vind lige i hovedet, som man siger. Det kan også være, være, være sydvesten, men så får de hovedet på vej hjem igen, så er de måske mere trætte. Ikke også? Altså, det, vi vil gerne lave nogle udfordrende ruter, og, og den rute er, er, er udfordrende. Det stiger faktisk også en lille smule, når man kommer ja. op mod Svendborg by til sidst, ikke? også op mod efterskolen, hvor, ud fra efterskolen, hvor det vil være start og mål. Ikke? Også? Ja. Så vi holder... Øh, enkeltstarten helt ud af Svendborg Kommune, eller Svendborg, Kommune, Svendborg By, øh, så, så, vi kan lave det lukket Så kan vi simpelthen sætte en bom op for vejen ved rundkørslen, som man ikke kan køre ud af. Op i en anden, op i Vejstrup, der er det også nemt at lukke af. Jamen, så har vi et, et lukket arrangement, hvor, hvor det, vi kan køre i sikkerhed, for, for alle, så ikke kommer biler ind på ruten. Vi vil have en motorcykel for hver rytter, selvfølgelig også for at, få for banenvejen, kan man sige. Ikke? også, så. Men det tager jo noget tid, for når det er enkelt start, så skal de jo sende sig sted enkeltvis. Ja, det skal de, ja. Altså, vi sender dem stadig med mm et -hmm. minut mellemrum. Og kan man sige, hvis det er de 150 deltagere, så tager det 150 minutter at sende dem afsted. det er to og en halv time. Og så skal de så, den sidste skal også hjem igen, ikke? Også, Det tager cirka, ja, for de langsomste tager det måske øh, 25, minutter, øh, ja, 25 minutter at køre hjem igen de 12 km. Øh, så så en tre, tre, timer eller sådan noget vil vejen være helt lukket af i hvert fald i, til, til Så der er nogle motorcykler, der skal bruges? Ja, der er nogle motorcykler, ja. Vi har arrangeret med BMW Mazda, som også kører på, øh, på hvad hedder det, øh, på Snor og grund for eksempel, og de kører til rigtig mange andre cykler, men i, i det professionelle segment der, der kører de på Snor og grund, og de er super dygtige og super skarpe til at, at, at få trafikken til at holde ind. Nu er det ikke så stort problem på en enkelt sted, hvor det er en lukket rute, men dagen efter, hvor vi skal ind i sige, der, der får de en større, en større job og, og en større ansvar for at det hele det kommer til at fungere. Ja. Og så er jeg så spændt på, hvem <coughs> der må deltage i det her grand Fondo. Øhm, de her... 24 km på enkelt start. Er det lige fra en 12-årig knæk, der har cyklet i et år til Jonas Vengegaard? Nej. Man skal være 19 år for at starte i Grand Fondo. Æh, hvad hedder det? Gran Fondo æh, World Series-løb. Der skal du være fyldt 19 år. Om det er år, hvor du det år, hvor du fylder 19 år, må du starte. Øh, og så er det ellers jeg grupper op til, at øh, ja, vi skal rent faktisk åbne en klasse. Hvis der kommer ind på, på 80 år øh, og vil deltage, så skal vi åbne en, en start for, for den 80-årige, kan man sige. Så, altså, og der er rent faktisk 80-årige, der kører cykelløb i, også i Danmark. Altså, ja. så, og det er jo en sport, som, som er kæmpe stor, og, og det er noget, man kan blive ved med i lang tid. Men alle må deltage reelt set, Jons Vinkler må dog ikke starte i det her. Det må pro rytter må ikke UC, uh, hvad hedder det, uh, uh, rytter uh, uh, fra hold, pro, uh, semi pro hold de må ikke deltage. Men hvis du er rytter i den danske uh, cykelverden, du er B-rytter, C-rytter, uh, så, så må du køre det uh, som licensrytter. Du må deltage som motionsrytter, som supermotionist. Du kan køre det egentlig som, som fra Danmark, som jeg siger. Uh, det, det er måske ikke lige det segment, der vil stille op, men man, man, det er åbent for dem, uh, for alle, og vi vil rigtig vi vil gerne alle. Vi vil gerne give alle en oplevelse af, at det her det er, det er for, for alle. Og det er også med til at skabe en større fest i virkeligheden, jo flere vi får af, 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 den, af de motionister, der vil stille op med Spændende enkeltstart. Ja. Og så dagen efter, ja. den 9. Ja. juni, der er det så linjeløb. Og det er jo to forskellige løb. Der er, der er et løb, der er på 77 km som vi starter om øh, formiddagen. Og jeg går ud fra, det er de samme deltagere, som, som må deltage. Ja, det, er åben det er de for, samme krav. Ja, det er samme krav, der, der, der er til, øh, til at være deltagere på det her. Vi har været betydeligt flere øh, på, på, hvad hedder det, deltagere til linjeløben. Det er mere enkelt sagt er en meget specialiseret form for cykelløb, og, og hvis du vil køre stærkt der, så skal du have en, noget udstyr, som er, som er rigtig godt til det, og der passer til det, kan man sige. Og, øh, så, så der er langt fra så mange, der vil køre enkeltstarten, som der vil køre linjeløbet. Mm -hmm. Som vi siger, vi satser mellem 1.000 og 1.500 deltagere, og måske de 200 af dem vil køre enkeltstarten, og flere af dem er de samme rødder. Nogle kører på enkeltstarter og linjeløbet. Ikke også? Ja. Så, ja, så, man så, kan så, jo også for fornemme, at der er mange motionister, der vil deltage. Det er helt sikkert, det kan jeg jo se på deltagerlisten ligesom allerede nu. At det, jeg kender jo nogle af dem i hvert fald, ja. som, og jeg kan se, at der er virksomheder, som har meldt hold til at øh, og, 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 og deltage med deres virksomhedshold og på den måde derfor at være med i i, i, i festen simpelthen og, og det er da, det er dejligt at, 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 at de har lyst til at være, at være med og, og, og være med til at skabe den og ruten kender du øh, den er på 77 km, og i modsætning til Engelstad hvor man kører mod øst ud mod Skarbeøer så er anden vej. Det er anden vej. lidt den anden vej, ja, det kan, jeg du, kan du fortælle sig. lidt ja, om ja. den rute? Vi laver jo to øh, distancer. Vi har både en medio som det hedder, og en grand -fondo. Og medio er den korte distance på 77 km, som du lige siger. Og så har vi en lang øh, grand som er på 157 km. Øhm, og, og i de første 27 km er det den helt den samme rute. Vi starter inde fra Centrumspladsen, kører op af Vestergade, og når vi kommer ud på den anden side af rundkørslen ved Forborgvej, så bliver løbet givet frit, som man siger. Og så kan de bare køre så stærkt, som de overhovedet har lyst til at, og kan, og, og, og køre rigtig cykelløb. Og de får mulighed for at køre rigtig cykelløb, i og med at vi kører på samme måde, som vi gør til et til, til, ja, postnord, der er rundt Tour de France, hvor ruten er spærret af foran med motorcykler og, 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 og flagposter, og vejene og er bliver spærret af, og når de så har kørt forbi, så bliver det åbent bagefter igen. Så det bliver sådan afspærret rute i et rul og ruten vil kunne spærre i en time øh, på den måde der. Vi og så, kører ud af, og så er ud mod ja, forbi Hvidekildegost og til venstre ud i Vesterskærning, og så tager vi lige en smut ned omkring uh, Vandet uh, og så op mod Vesteråby igen, og hvor vi krydser vejen uh, stort set, vejen og kører nordpå Grandfondåen, den lange rute, kører så uh, lidt, jeg kan ikke huske, hvad byen hedder, men til venstre og, og kører ud mod Svanningebakker uh, og, og, og den uh, korte Mediefondrej til højre og kører ind mod Stenstrup. Og, Grandfondoen kører Færningebakker, op over Brøby op til Tommerup, og ind over Nørre Lønnelse, og ned over Kværndrup og Ringe, og kommer ned til Stenstrup igen. Og der, der mødes uh, ruterne igen, de to ruter, og så kører de samme rute derfra og ind over motorvejen, som vi siger, og så ind over Ørbækvej og ind til Svendborg af, den vej der. Og den lange rute er på 157 km, ja. og når du nævner Svendinge, Bakker, ja, ja, op til ja, ja, Nørre ja. så skal man jo faktisk igennem mange kommuner. Vi skal igennem vi, både, øh, vi starter i Svendborg Kommune, og vi har på Midtfyn Kommune, vi har Assens Kommune, og vi kører rent faktisk også 7 km på ruten ind i øh, Odense Kommune, inden vi igen vender tilbage til på øh, til, til Midtfyn. Man kan også regne og ud af, der. selvom jeg ikke lige har kørt den rute, det fortæller mig, at, I, at det er meget krupperet terræn, at skal ud på, på den lange rute. Det er en spændende rute. Jeg er helt, Claus har helt klar til fundet nogle virkelig små veje at køre på. Og små veje og sving synes jeg er godt i et, et cykelløb, fordi at man skal ned i fart, op i fart, ned i fart, og det gør den teknisk, det gør, at det vil blive vil måske lidt lettere for nogen at, at splitte feltet ad. Det, det er en virkelig spændende rute. De kommer til at køre 1200 højdemeter på, på den 157 km. Og det er jo rent faktisk næsten et alpdf, de kommer til at køre på. På, på, ruten så med, med de højde med der jo også, Så det er jo en hård rute. Ja, det er en hård rute, det er jeg helt sikker på. Jeg har talt med, med flere, også inde i Danmark Cykler, nogle øh, som min gode kollega derinde, han ved, at de kører i hvert fald 40 km i fart. Jeg er helt sikker på, at de kommer ikke til at køre så stærkt på den rute, som, som, som han tror i hvert fald øh, mener. Jeg, jeg tror vigtigt, at farten i og med, at det er mange små veje, der er mange sving, mange gange ned i farten, mange gange op i fart igen. Ja. så Så øh, der er selvfølgelig nogle steder, hvor de kommer til at køre lidt længere tid på, på, på en lidt større vej, men så fra igen og komme ind på nogle bittesmå veje, og det er virkelig bittesmå veje, vi kommer til at købe. Man kan også regne ud af, at der er mange, der cykler der også kommer til at opleve en virkelig dejlig naturoplevelse. Helt sikkert, der. Ja. Man kommer jo tæt på, når man cykler, så kommer du tæt på, på naturen, og, og jeg tror ikke, at dem, der kører forrest, måske virkelig er dem, der, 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 der ser det allermest. Men man kan jeg jo blive overrasket over samtidig. tid. jeg har selv kørt nogle cykeløb, og jeg lavede et med men jeg havde, så jeg selv kørt med og sat op med, med, den forreste. Og, øh, og så siger jeg, at han var af, øh, for Svendborg, og så siger jeg, ved, og jeg kører, og siger nej, det er egentlig smukt her, siger han så. Og det skal ikke kunne han nok gøre, fordi han satte ved siden af ja. Han først ikke anstrækker sig så meget. Men, men alligevel, at de sidder og lægger mærke til det. Jeg tror da også, at, at de lægger mærke til det. Men hvis man sidder ind i et felt og, og er, er samlet og skal koncentrere sig om det, så, så er det nok begrænset for siger. Dem, men dem der bliver sat af, og det er der nogen, der vil blive, så de vil højst sandsynligt, eller de vil kunne se og følge med i naturen og, og, og opleve øh, hele Sydfyn og helt op. Ja, vi kommer ikke bare til, vi kommer op til Midtfyn, kan man sige, vi går også ja. helt op til Odense. Til, men, men, men det var jo blevet en fest der omkring centrumpladsen. Det er jo, jo start og mål, det foregår, ja. og der er mange cykelrytter, der skal afsted. Der er mange cykelrytter, der skal i mål ja, nok, fra, øh, fra de to øh, cykel. Ja, ja hvad er tidshorisonten fra I starter til den sidste kommer i mål? Vi starter øh, uh, kl. 9.30 og sender dem afsted, og det tager jo ikke ret lang tid at sende sådan en flok afsted. Uh, og så venter vi 20 minutter, så sender vi øh, uh, løbet afsted, og i og med, at det er 77 km, og de forreste, skal køre det, så tror jeg, at de vil være i mål. Hvis man siger bare siger, at de kører 38 km, så går det jo to timer. Så, så er de jo i mål i to timer og ti minutter eller sådan noget. Mm -hmm. så, så er de jo i mål igen. Det vil sige, at de vil være her kl. halv 12-12. Um, og Grandfondoen vil komme lidt senere. Uh, og vi sender dem afsted på den måde, fordi det er sikkert, uh, at vi har dem væk fra ruten, kan man sige, med Mediofondoen. Og også væk af ruten, så de kommer til at risikere at få en samkørsel, når ja. de kommer. Det vil være skrækkeligt for GranFondo, at sk de skal afgøre cykeløb. Så kommer de op ved nogen, som, som kører langsomt, og skal til at tage ja. hensyn til det, eller og forholde sig til det. Det, det, vil, være, det vil være forkert over for, øh, for dem. Så derfor sender vi dem afsted først. Er vi sikrer, at vi har MedioFondo i mål, inden Grandfondet kommer i mål. Det gør også, at vi får en mere langstrakt fest, kan man sige, nede på, øh, på, på, på centrumpladsen. Ikke? Vi kan få øh, afviklet præmieafrækkelsen på Medio i mellemtiden, mens en pause det vil give, fra de her i mål, til Grand Fondo kommer i mål. Så fra klokken halv tolv, tol, øh, tol, øh, vil, vil det være målgang dernede, og så vil jeg sige, så kommer de sidste, det går nok en time til halvanden, jeg tror, de sidste kan nok blive sat med ja. en time til halvanden, ikke? så er de i mål ved klokken øh, et halv, to, og så kommer Grand Fondo i mål øh, og følgende, og så holder vi præmieoverrækkelse, og så er vi måske, ja, det er, vi er kl. 16 eller sådan, vi, jeg tror, ja. og så, og så, er vi ved at være, kunne, kunne ku, uh, ku sige, nu det, ja. det, er det Og det her Grand Fondo Svendborg, det er jo et kvalifikationsløb til at kan komme med til verdensmesterskabet, ja. som afvikles i Aalborg ja. i august måned, ja. også her i uh, 2024. Ja. Hvad skal der til for, at man kan kvalificere sig til, til verdensmesterskabet i Aalborg? du skal køre blandt de 25% bedste i hver aldersgruppe. Altså hvis du for eksempel er 100 til start i, i den klasse der hedder 19 til 39 år, jamen så skal du være blandt de 25 bedste for at kvalificere dig til til Gran finalen i Aalborg. Så, så, og det gælder både i enkeltstart og i i, i Og man kan sige det er jo op til 39 år er det en klasse. 1939, og så er det fem års klasser, 40 til 45, 45 til 50, og, og så, man, når, øh, så skiller det dem, der er kvinder, der er over 50, de skal køre mediefondo for at kvalificere sig, det vil ikke afholde en finale i Grandfondo for kvinder nej. over 50. Så det er, nej, det, er nogle, det, er nogle, regler, og det kan man læse om på grandfondosvendborg.dk, altså hvordan øh, reglerne er omkring kvalifikationer og de helt nøjagtige aldersklasser. Øh, men der, jeg kan sige, der er måske i 45-års klassen her 40 til 45 der er der måske kun 20 til start og så er der måske 20 til start i 45 til 50 ja, ja. og så er det samme i 50 55 Jamen, så kan vi starte dem sammen i en gruppe jo så kan de køre cykeløb mod hinanden så, så, så på den måde men men de 25 procent så det er en fjerdedel, der kommer til en fjerdig, dem, der, Ja, det er dem, der starter i hver aldersgruppe, de kommer til, til, til verdensmesterskabet. Ja. Mulighed for at tilmelde sig. men man, man, uh, man skal tilmelde sig efterfølgende til verdensmesterskabet. Det er jo selvfølgelig ikke alle i alle Grand Fondo uh, World Service, der, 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 der kvalificerer sig, der kommer til at deltage i det der. der, der, der. Okay. Men det kan jo godt gå hen og blive en folkefest og, og en uh, stor cykeldag den 8. og 9. juni i, uh, i Svendborg. Kan det gå hen og blive en øh, årlig begivenhed? Det kan godt gå hen og blive en årlig begivenhed. Jeg tvivler på, at der vil komme en Grand Fondo World Series i Svendborg igen næste år, Æ, men man vil håbe på, at der er en klub, en lokal klub, der måske kunne tænke sig at arve det her øh, den her event her, og, og så lave et, et cykelløb på Sydfyn, så man får et, et, et stort et tilbagevendende, hvad hedder det? event, cykelløb i efterfølgende. Det kunne være spændende, og det kunne være, være godt for, for klubben, der, der, der går med i det, og det kunne være godt for området, at få nogle nye mennesker til, til området derovre. Det er ikke noget, jeg kan sige, men jeg kunne håbe på, at det vil blive out. Og så er det jo selvfølgelig også, det, det kunne sagtens ske, og det kunne godt ske, at det kunne være en grand Fondo World Series igen i Svendborg næste år. Der er jo nogle løb, der år efter år afholder det samme løb øh, af World Series. Grand Fondo i Luxembourg, Grand i Luxembourg, som Frank Slæk, han afholder vi ja, ja. også? det, det er, det er de kørt i mange år, og det er hvert år kvalifikation til, til Grand Fondo finalen. Ja. Hvis der er nogen af vores seere, der øh, kunne tænke sig at være med ja. som cykelrytter ja. ved det her store arrangement, øh, hvad kan man gøre? Jamen, du skal tilmelde dig. Gå ind på vores hjemmeside, som vi siger i første omgang, grandfondo.svendborg.dk. Ja. Der er der et link til vores tilmeldingsside, som foregår igennem sportstiming, øh, og så tilmelder man sig der helt, øh, helt slags, ligesom man tilmelder sig øh, andre events, øh, man øh, kurserer, og så betaler man til sidst, og så er man, øh, får man med, som du får, det, det startnummer til sidst, og så kan man afhente sit startnummer, stille op til start, og ja. så kører man forhåbentlig og har en god oplevelse ud, ud af det. Jo, ikke også, altså, ja. Ja. Og det der med, at man kan som motionist kan få lov til at køre, har mulighed for at køre et cykelløb på professionel måde, jeg vil sige, dem, der kører forrest og dem, der kører stærkest, de har prøvet det før, mange af dem. Men at du som helt almindelig motionist kan få mulighed for at køre, hvis du tror, du kan holde de 25 snit, så kan du holde dig inden for den time, som vejen vil være spærret af, så, så kan du have mulighed for at prøve at køre cykelløb, som de professionelle. Og det, det kommer ikke til at ske andre steder i Danmark end i 2024, ja. det gør det ikke. Jeg er vel ret i, at det går rigtig godt med cykelsporten her i Danmark, vi klarer os enormt flot. I eliten. Ja. Vi klarer også godt på Fyn, ja. og der er også sydfynske og cykelrytter, ja, er. som er klarer sig godt. Og der er hav-emotionister, der ja, cykler. Det er, der. det er vi vel enige om. Ja. Hvorfor er vi et cykelland? Hvorfor har vi succes med det? Jeg ved ikke, hvorfor, hvorfor vi er et cykelland. Danmark har jo altid haft tradition for at være et, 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 et uh, cykelland. Når vi for eksempel slæber sådan noget her til, uh, til Danmark, så er det fordi UCI godt... Ja, de, godt, de, ved, at vi i Danmark kan lave sådan nogle arrangementer her. Derfor kommer de, vi skal også have hvad hedder det, det verdensmesterskab på bane i 2025, ikke? også vi skal have, have hvad hedder det, nej, 2024, vi skal have, hvad hedder det, øh, ja, Fondo finalen vi har haft verdensmesterskab i det vi har landevejscykling, vi søger igen på at holde landevejscykling ved hjem. vi laver World -tur -tur løb. Så UCI, den er så, så de ved, at, at, Danmark borger for den kvalitet, at, at vi kan, i og med, at vi er gode til det, så tror jeg også, at, at der er mange øh, motionister hjemme. Der er mange, der cykler på arbejde. De kan sådan øh, se sig i, i den rolle, eller den der, den, den, øh, som, som den cyklist, og træner øvrigt, og for at være på det niveau, som de nu er. Ikke? Så der er rigtig mange, der, der cykler for sjov. Jeg håber egentlig virkelig, at alle cykler for sjov. Øh, men men mange, nogle cykler for at kunne køre om kap med, hvad hedder det, mm. med og andre cykler ja. for at tabe sig 5 kilo, og, og, en tredje cykel så for at komme ud og se den smukke natur. Men, men og Danmark kan det hele jo ikke ja, også. Altså, vi har jo ja, mange cykler. Vi har virkelig mange cykler, ved, altså, omkring 3.000, der kører licensløb, og så er det måske 30.000, der, der kører motionscykelløb, ikke også? altså motionscykling og, og, dyrker det. Og det, vi vokser jo hele tiden. Landevejscykling er måske stagnerer den smule i øjeblikket, men, men så er der mountainbike, der, der, hvad hedder det, der hitter helt vildt, og specielt blandt de unge er der rigtig mange uh, nye mountainbike -rytter. Så er der noget, af det, det er gravel-segment, uh, det ved ikke, om du har hørt om, men gravel, det er landevejscykling på en gruscykel, hvor du kører på grusveje, og det, er, det er faktisk også kommet til sidste år, da jeg holdt verdensmesterskab i UCI-regi for første gang, så det er jeg holdt to gange nu her. Så det gravel-segment, det, det hitter også helt Vildt. Altså, det er, det, er virkelig noget, som, som, øh, som jeg vil sige, det er nærmest irriterende. <laughs> men ej, det er det selvfølgelig ikke, for det, det vi vil gerne have folk ud og cykle. Men, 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 øh, men vi, vi, kan det hele i Danmark, og, og Danmark er et skønt cykelland, og vi har logistik, vi har mange cykelstier, og, og, så øh, ja, forholdsvis, øh, bilisterne er forholdsvis gode til at og, og passe, passe, på os derude, ikke, også, kan man sige. Men, men, øh, men øh, Ja, vi, vi, er, vi, er, bare gode til cykling i Danmark, så altså. det er også derfor, at vi kommer igen og igen. Ja. Vi glæder os til den store sygebegivenhed, ja, ja. den 8. og 9. i det sydfynske område med start og mål i Svendborg. Ja, ja. Ben Skov, tak fordi du kom og fortalte om løbet. Ja, vel tak. Og hermed slutter vi sportsmagasinet for denne gang. Vi er klar med en ny sportsgæst igen i næste uge her på Sydfyn TV. Tak for nu. Ha', ha det godt og få kendsyn.